med jer. Nu vil jeg fortælle en joke. Og jeg tager lige en anden joke, end den, jeg havde tænkt mig at fortælle. Pyt med det. Okay. På et tidspunkt, da jeg var i skole, så hende en pige, der hed Isabella fra min klasse, så legede jeg en sjov leg med hende, hvor at jeg havde taget min sandwich med ud, og havde spist den, så den lignede en pistol. Så der var noget mellem brødrene, altså ligesom med, at der var stadig lort imellem ballerne. Så var det bare skinken og osten, der var lorten, og brødet, der var ballerne. Det var virkelig underligt. Og så hver gang vi så en person, så sagde jeg bang og sigtede på dem med sandwichen, og der var jo stadig brød. Men så glemte jeg lige at sige før, at jeg havde taget osten og skinken ud af, så der bare var brød. Og så hver gang jeg skudte dem, det tror jeg ikke, de brød sig særlig meget om. Ha, ha, ha.